Der stod lige en fyr her, som så ud til at være ret interesseret i et køb, og så gik jeg over og spurgte. Så viste det sig, at han faktisk var interesseret i at købe. Så spurgte jeg lige Mark, om ikke vi kunne skaffe en nøgle eller noget. Og det kunne vi så godt. Han er selvfølgelig opmærksom på, at den... Der skal selvfølgelig en anden udstødning på os nu. Det er jo lidt fedt at få lov til at høre dem. Og så snakker vi bare generelt om, at det skal være nemmere at prøve motorcykler. Så hvis ikke man kunne få lov til at høre den, når man går på messen, så er det ikke meget værd. Så det skal vi selvfølgelig lige fortælle med du. Ned hver gang, og så siger jeg, ned på 18 i volumen. Ja, jeg tænkte nok, der var sådan en sparkrøv fætter der. Kæft, mand. Hvad så, når du holder stille for rød og sådan noget? Så skruer du lige op, og så kører du ikke om kap med naboen, for så hopper de ud i vejkanten. Jeg har haft en, der stod ud af bilen og kiggede på mig. Nå, det er bare dig, der spiller musik. De døren, de... Den der kavalskjort. Jeg ved godt. Alle de motorcykler, jeg har siddet på i dag, er tændt. Det har ikke været Kawasaki. Lige nu øret for helvede. Trøjen, det er bare sådan en fan-trøje, jeg har. Det har ikke noget med, hvor jeg arbejder. Hvad fanden er så navneskiltet? Der står YouTuber. To pay. Igen byde velkommen til præsentationen her på Motorradscenen. Du har taget tre modeller med her. En atommodel, noget, der ligner noget, jeg drømte om i 70'erne eller sådan noget. Og så noget lynhurtigt til at rejse på. Kan vi ikke starte med den, der står hernede? Jo, det synes jeg. Ja, der er nyt stil, nye bremser, nye affjedring, ny motor osv. hele vejen rundt. Altså en ny motorcykel. Og noget af det, der blandt andet understreger, at den er helt ny, er, at på trods af, at den er vokset til 400 kubik, så er den rent faktisk 3 kilo lettere end en Ninja 300. Så ingeniøren har altså været inde og både kigge lidt på ydelse og så videre. Ikke? Den har fået 45 heste i stedet for de 39, som en Ninja 300 havde. Og samtidig så er den altså blevet 3 kilo lettere til fordel for køreegenskaberne og dynamikken på motorcyklen. Men det er jo nu engang der, hvor de fleste vil køre sådan en her. Den rammer jo ind i A2-kategorien, både med effekt og vægt osv. Og hvad er det nu, A2 betyder? A2, det er den her kørekort-kategori, som kom ind efter det tredje kørekortsdirektiv, som kom ned fra EU, som man har valgt at implementere i Danmark på en måde, hvor man som 18-årig kan få lov til at føre en motorcykel med maksimalt 15 heste og på maksimalt 125 kubik. Det må man fra man er 18 til man bliver 20 år, og det kaldes en kategori 1. Det her er den næste kategori, som er en kategori 2. Der er ikke nogen øvre grænse for, hvor mange kubik der må være på, men der er en grænse for antal hestekræfter. Og den grænse er 48 heste, og så er der også i forhold til vægt og effekt en 0,2 kW per kilo grænse, og det gør, at den her den lander på de her 45 heste, som passer godt ind i den kategori.
Og det må de unge mennesker køre på, fra de er 20 til de er 22. Og når så de bliver 22, så må de have lov til at opgradere til en motorcykel uden nogen begrænsninger. Sådan en som den, der holder her i de her farver og så videre, den koster 74.000. Og hvis man synes, den sorte den er lige så pæn, så kan man slippe med 70.000. Efter Honda havde lanceret deres CB2 i CB7,5, så kom Kawasaki med noget, der var større og stærkere og vildere. 81 heste, eller hvad den havde. Ja. Helt fantastisk. Back in the days, 1971. Så mange kræfter troede man ikke, man kunne beherske. Men det kunne man. Mange af os i hvert fald. Og her står der noget, der ligner. Men er det så en 70'er motorcykel, eller får man noget moderne teknik? Det er det på ingen måde. Altså man kan sige, den i udseende, så ligner det jo det, der var dengang, det man betegnede som værende en superbike. Da den kom frem i 1971, der var det toppen af poppen inden for sportsmotorcykler. I dag, der kalder vi det mere en café-racer, en retro edition eller noget af den størrelsesorden. Det er i hvert fald ikke noget, vi lige forbinder med super. Hvad siger jeg til sådan en video, om vi kører rundt på den her? Og så kan mig og Mikkel måske lave en konkurrence, og så får vi noget instruktør på. Så du kan vise nogle ideale linjer, eller jeg tror måske mere, det er position og måde at sidde på den. Ja, det skal vi prøve. Så sidder du med røven nede sådan 10 meter over jorden, eller hvad? Ja, den er faktisk lidt lille smule højere der, men det er ikke meget, vi kan se.